Se godt på manden her. Han er morder og går muligvis rundt i blandt os. For 8 år siden dræbte, parterede og brændte han ekskonen. Bagefter skilte han sig af med ligdelene rundt omkring i København. Det kostede ham 12 års fængsel, men han nåede kun at afsone de 4, så undslap han fra fængslet. I dag er den 57-årige far Don Rasmi på fri fod, og ingen ved præcist, hvor han er. Han er efterlyst alle steder, og det er stort set det mindste, vi kan gøre, når ikke vi har nogen idé om, hvor han opholder sig. Far Don Rasmi gjorde alt, hvad der stod i hans magt, for at slette sine spor. Krimisonen i aften handler om en mand, der satte kriminalbetjente, politiets teknikere og retsmediciner på en alvorlig prøve. Som udgangspunkt havde de et halvt lig, der ikke kunne identificeres, og en morder, der var på vej ud af landet. Historien starter i 1994. En påskedag for 8 år siden finder en kajakroer 2 sorte plastikposer flydende i Københavns havn. Poserne indeholder en kvindekrop parteret til ukendelighed. I den ene pose er der et hoved og et ben. I den anden pose ligger det andet ben, 2 arme, en løs ringfinger og en ekstra pose. Men der mangler noget for at gøre livet komplet. Kvindens krop, torsoen, er ikke i poserne. Det der aparte med, at det var lige del, vi havde, og vi manglede torsoen, og det virker jo lidt underligt lige i starten. Når vi står i den situation, uden identitet på sådan et lig, eller de dele, der nu er befundet, så er vores første og vigtigste opgave naturligvis at få et navn på vedkommende. Og det i sig selv kan være mere eller mindre besværligt. Her var det en hel del besværligt. For overhovedet at kunne begynde jagten på en morder, skal liget identificeres. Og Retsmedicinsk Institut i København overtager opgaven. Ud fra ligdelene skal de komme med et signalement af kvinden. Den her sag var kompliceret i første omgang, fordi vi jo ikke fik lige helt den første gang. Der var det jo kun hoved, arm og ben. Og politiet anede ikke, hvem det drejede sig om. Og så vi stod over for 2 problemer. For det første, hvem er dette? Og for det andet, hvad døde hun? Det er retsmedicineren Hans Peter Haugen, som foretager obduktionen. Kraniet her stammer ikke fra sagen, men kraniet spiller en afgørende rolle, når kvindens alder skal bestemmes. Jo ældre man er, jo mere udviskes disse linjer, disse meget bølgede linjer mellem de enkelte knogler i kraniet. Altså hos nyfødte, så er det åbent her. Der er knoglerne ikke vokset sammen endnu. Der er det kun hjernehinderne, der kommer i kontakt med huden. Mens hos voksne, så ser det ud som det her. Og når man bliver gammel, så er det altså fuldstændig udvisket her imellem de enkelte knogler. Ud fra kraniet vurderes kvindens alder til at være mellem 25 og 35 år. Ved at måle længden af skinnebenet, kan Haugen regne kvindens højde ud. Han måler hende til at være omkring 155 cm høj. Endelig kan retsmedicinerne ud fra tandsættet give et bud på, hvor kvinden stammer fra i verden. Retstandlægen kunne sige ud fra tændenes udseende, at det højst sandsynligt var en person fra Østasien. Og det kunne han sige ud fra, at de var skovlformede lidt mere end vore tænder er. Det vil sige, de var bredere for neden og også lidt buede den vej. Liget er nu bestemt til at være en 155 cm høj østasiatisk kvinde på omkring de 30. Det er så langt retsmedicinerne kan komme kvindens identitet. Hvordan kvinden er død, kan retsmedicinerne ikke se ud fra det foreliggende materiale. I mellemtiden ved Københavns Havn. Her arbejdes på højtryk for at finde kvindens sidste kropsdel.
Dykkere gennemgår systematisk havnebassinet, men der er stadig intet spor efter kvindens torso. Kvinden er ikke meldt savnet, og politiet mangler et navn, før de kan komme videre med efterforskningen. De mener ikke, at retsmedicinernes signalement kan gøre det alene. Derfor vælger de nu at tage det usædvanlige skridt at offentliggøre et billede af kvindens afhuggede hoved. Vi står her med nogle ligedele, hvor det faktisk kun er et hoved, og skal begynde at offentliggøre sådan noget. Det er så makabert, at vi mange gange undlader at gøre det. Men her skulle vi have en identitet, og så sætter man så meget ud, som det nu er forsvarligt overfor offentligheden. Den kvinde, politiet i virkeligheden søger, er 39-årige Læk. Hun er rejst fra Thailand for at bo sammen med den mand, hun elsker og senere gifter sig med. Ægteskabet varer i 3 år, så vil Læk skilles. Hun flytter væk og får en ny kæreste. Grunden til, at politiet ikke ved, at det er Læk, der er den dræbte, er fordi hun endnu ikke er meldt savnet. Men hendes hjemby i Nordsjælland er folk begyndt at undre sig. Læk har arrangeret en stor fødselsdagsfest og inviteret både venner og naboer. Festen skal holdes hjemme hos Læks nye kæreste Henning. Læks underbo Mogens har ikke set hende de sidste mange dage, og festen er lige om hjørnet. Der var ingen, der havde set hende. Så det virkede lidt underligt, at hovedpersonen bliver væk faktisk fra sin egen fest. Kæresten Henning har aftalt at mødes med Læk før festen, og han synes, det er mærkeligt, at hun ikke lader høre fra sig. Han tager over til hendes lejlighed flere gange, men uden resultat. Til sidst hænger han en besked på døren. Næste gang han kommer forbi, er beskeden væk. Derfor ringer han til underboen Mogens, der har nøgle til lejligheden, og beder ham om at gå op og se efter hende. Så gik vi op og kiggede efter hende, eller jeg gik op først der hurtigt op, men der var ikke nogen. Og så ringede han vist igen, så spurgte han ikke godt, at vi gad at gå op og kigge ordentligt efter. Ja, så gjorde vi det, og der var jo stadig ikke nogen. Så det må jeg jo sige til ham. Læks forsvinden er efterhånden ved at være en gåde for både kæresten og hendes venner. Selv da billedet af Læks hoved bliver vist i formiddagsaviserne, føler de sig ikke overbevist om, at det er hende, der er blevet dræbt. Jeg havde været nede i Prima der om formiddagen, lørdag formiddag, og der hang der på de der... De der avis-reklame-søjler, hvor de har nogle top-historier, Ekstrabladet og BT, der var der et billede af et hoved. Helt forvrænget, ansigtsudtrykkene var helt forvrænget, og håret trukket tilbage, så det var fuldstændig uigenkendeligt. På dette tidspunkt er politiet stadig på bar bund. De har fået henvendelser fra folk, som mener at kunne genkende kvindeansigtet, men ingen af henvendelserne fører til noget. For at sætte yderligere skub i efterforskningen, vælger de derfor at offentliggøre endnu et billede af kvinden. De næste par dage får politiet op mod 100 henvendelser fra befolkningen, men det afgørende gennembrud i sagen udebliver. Politiet har travlt. De frygter, at gerningsmanden skal nå at forsvinde, før de får identificeret liget. Derfor vælger de nu at offentliggøre et tredje billede. Det er et specielt billede, et billede af ligets afskårne fødder. Hvorfor vi så vælger at offentliggøre det, det var netop fordi, der var så påfaldende lange negle på, at man siger, du kan ikke kende den person uden også at være klar over det. Du skal ikke vide det, fordi du går forbi personen på gaden, men der er altså nogen, som også har en lidt nærmere personlig kontakt med sådan en person. Og hvis en, man har været sammen med under måske lidt intime forhold, så vil du ikke undgå andet at vide, at der var de negle, og dermed vil du også kunne sige, at det kunne være hende, og så kunne vi få den henvendelse, vi manglede. Resultatet er skuffende. Mod forventning giver heller ikke det tredje billede nogen brugbare bud på, hvem kvinden er. Læks kæreste Henning er efterhånden så utryg ved situationen, at han ringer til Københavns politi for en sikkerheds skyld. Han fortæller, at han har let efter sin thailandske kæreste i flere dage. Umiddelbart kan han ikke genkende hende på de billeder, der har været vist i pressen, men han mener, at det måske kan være hende. Politiets teknikere tager straks afsted til kvindens lejlighed,
De skal undersøge, om kvinden fra havnen er den kvinde, som Henning efterlyser. Man tog så op i lejligheden og undersøgte lejligheden for fingeraftryk og konstaterede så, at der var nogle aftryk, der var identiske med fingeraftrykkene for de lige dele, vi havde fundet ned i havnen. Det er politiets første gennembrud. 4 dages intens jagt på kvindens identitet er overstået. Den kvinde, der den 29. april 1994 blev fundet flydende i Københavns havn, er 39-årig Juparez Makpasta Rasmi, populært kaldet Læk. I langt de fleste drabsager kender gerningsmanden sit offer, og i Læks tilfælde er der et oplagt bud. Så når vi selvfølgelig frem til, når vi har en identitet, så har vi også en bopæl. Og når vi så har en bopæl, så har vi en mulighed for at lede efter spor. Og vi har også en omgangskreds, og i det tilfælde her en frasepareret mand, som hun var rejst på et krisecenter for at komme væk fra. Alene det gør ham jo interessant i sådan en forbindelse, og derfor opsøger vi selvfølgelig hurtigst muligt hans bopæl. Politiet tager straks ud til Amager, hvor Leks eksmand, egypteren Fardon Khalil Rasmi bor. Da politiet kommer op i lejligheden, finder de ham i fuld gang med at pakke sin kuffert. Udenfor holder hans bil parat til afgang. Han har planlagt at skulle med flyet kl. 18.00 til sit hjemland, Egypten. Var vi i situationen, hvor vi havde fået den bare måske en halv dag senere, den identitet, så havde vores mistænkte person været ude af landet. Dermed havde han også haft fjernet alle de beviser, som vi fandt ham i besiddelse af. Fardons voldsomme drab på Læk er kulminationen på et 5 år langt forhold, domineret af vold og frygt. Et forhold, der begynder i Thailand i slutningen af 1989. Læk falder med det samme for den charmerende danske egypter og tager med ham tilbage til Danmark, hvor Fardon samme år har fået statsborgerskab. Parret gifter sig allerede i januar 1990 og bosætter sig på Sjælland. Men glansen går hurtigt af ægteskabet. Fardon er uberegnelig og kan pludselig blive voldsomt aggressiv. Som tiden går, bliver Læk mere og mere bange for ham, og i 1993 kræver hun skilsmisse og flytter på krisecenter for at slippe væk fra sin mand. Fardon nægter at give slip på hende, og han gør alt for at holde kontakten, men Læk er fast besluttet på at skabe sig en ny tilværelse. Hun flytter i eget hjem, og i starten af 1994 møder hun Henning. Henning og Læk bliver kærester. Og det skal få uhyggelige konsekvenser. Fardon får nys om forholdet og opsøger derfor Læk på hendes bopæl. Ved samme lejlighed møder underboen den. Hun plejer at være en meget glad person og meget positiv. Og så derfor virker det lidt underligt, da vi så hende, at hun gik og nærmest og kiggede ned i jorden og hverken så eller hørte, hvad der foregik. Og han gik ved siden af og var glad. Og som om, at jo dårligere hun havde det, jo gladere blev han. Altså, det virkede lidt besynderligt, synes jeg. Det er det sidste, nogen ser til Læk. Det er højst sandsynligt, samme aften Læk bliver myrdet. En uge senere anholder politiet Fardon i hans hjem på Amager, men han nægter hårdnakket at have slået sin ekskone ihjel. Han gav en masse forklaringer selvfølgelig, som skulle fortælle, at han var uskyldig i det her. Han havde været et helt andet sted, og der var ikke den ting, han ikke kunne fortælle os om, at han ikke havde gjort, må jeg sige. Det bliver nu politiets teknikers opgave at finde tekniske beviser, der kan fælde Fardon. Hvert et lille hjørne af hans lejlighed skal gennemgås. Selv de mindste spor kan få betydning. Vi går selvfølgelig efter at finde blodspor, og nu havde vi plastiksække og sejlgarn og de der forskellige ting ude fra havnen. Og det er klart, så prøver vi selvfølgelig på at finde noget, der svarer til de ting der. Teknikerne gennemgår også Fardons bil, og her finder de det første interessante spor. Det, der var specielt interessant for os i det varerum, det var, at der lå en sort plastiksæk. Vi undersøgte også varerummet for blod, for at se, om
kvinden eventuelt kunne være transporteret i varerummet. Vi undersøgte også førersæde og passagersæde, og vi støvsugede bilen for at se, om vi kunne finde fiber og andre ting, der måske kunne kæde tingene sammen. Men det eneste interessante, vi fandt i den her varebil, det var den her sort plastik. Så. I Leks lejlighed har politiet tidligere på dagen fundet en tilsvarende sammenfoldet sæk. I kakkelovnen er der rester af afbrændt tøj, og rundt omkring i lejligheden er der fundet blodspor. Men det er ikke nok til, at politiet med sikkerhed kan sige, at der er tale om gerningsstedet. På Amager er teknikerne gået i gang med at lede efter gerningsvåben i far Dons lejlighed. Da vi så kommer ud i køkkenet, der finder vi så nede i en køkkenskuffe en rygsav. Jeg tror, de fleste måske også vil kende som listesav. Men den ser ud som om, at den er rengjort, eller der i hvert fald har været våd på et tidspunkt, fordi at vi kan konstatere, at der er nogle rustlignende pletter på den. Ved at undersøge saven under et mikroskop, finder man et stykke væv for enden af savens tænder. Vævet bliver sendt til Retsgenetisk Institut, men stykket er for lille til, at man kan udvinde DNA fra det. Og et af bordene derude, der kunne vi så se, at der lå en plastikpose, der indeholdt smykker. Det er jo klart, når livet ikke er iført nogen smykker, og venstre ringfinger er skåret af, så er det jo klart, så er det jo interessant at finde den slags ting. I stedet afprøver teknikerne et nyt spor. De vil finde ud af, om plastikposen, der blev fundet i far Dons bil, har hængt sammen med poserne fra havnen. Ved første øjekast konstaterer de, at sækken er af samme type, men en undersøgelse afslører mere. Der er ikke to plastikposer, der er ens. I plasten er der urenheder, små sorte korn, som afløses af en lille lys stribe, hvor plasten bliver tyndere. Ved gennemlysning af poserne viser det sig, at urenhederne med tydelighed går fra sækken med hoved og ben over i sækken fundet i far Dons bil. Teknikerne, som er overbevist om, at saven er blevet brugt i forbindelse med parteringen af læk, beslutter sig for at undersøge saven endnu en gang. Vi vil gerne skille håndtaget af for at se, om der kunne skjule sig nogle spor i forbindelse med samlingen af saven. Og der finder vi et meget lille stykke vævslignende materiale. Og det bliver så igen sendt ud på retsgenetisk afdeling, hvor at man bruger cirka halvdelen. Man kan ikke finde DNA på det, og den anden halvdel den bliver videresendt til Retsmedicinsk Institut, hvor man mikroskoperer det. Og man kom så langt som til, at det var fra et pattedyr. Og man kom også så langt som, at det ikke blev påvist Y-kromosom. Og der må jeg så lige skyde ind, at Y-kromosomer finder man kun hos mænd. Og det vil sige, når det ikke blev fundet Y-kromosom, så var det en kvinde. Og det var i hvert fald fra et pattedyr. Under afhøringen fortæller far Don, at vævet stammer fra frossent abekød, som familien spiser ved særlige lejligheder. Frosset abekød, det var det i hvert fald ikke, for der var ingen tegn i dette kød på, at det havde været frosset. Når kød bliver frosset og tør op igen, så kan man se, at der er kommet frostsprængninger i vævet, og det var det ikke i dette væv. Teknikerne er stadig ikke helt tilfredse og beslutter sig for at afprøve saven i kvindens knogle. Her skal de sammenligne med savsporet fra den sav, der var benyttet i forbindelse med parteringen af læk. Savsporene viser sig at være identiske, og politiets teknikere kan konstatere, at parteringen er foretaget af en sav med nøjagtig samme klinge. Det var sådan umiddelbart de interessante spor, vi kunne se. På det tidspunkt, vi undersøgte lejligheden, der havde man jo ikke fundet torsoen. Politiet sætter nu alle kræfter ind på at finde Leks manglende krop, torsoen. Først når den er fundet, kan politiet komme videre i efterforskningen. Vi leder videre, vi har dykkere ude, og vi offentliggør også det i pressen. Selvfølgelig også set i lyset af, at hvis nogen skulle finde sådan en mistænkelig form for muligvis helt uigenkendelig gang, lad os næsten kalde det kød, liggende et sted, så vil vi have henvendelser, ikke man bare smider det væk. Og det viser sig altså her også at give resultater. Retsmedicinerne har i mellemtiden arbejdet på højtryk med ligdelene for at finde årsagen til Leks død. I øjnene ser de enkelte punktformede blødninger, som mange gange tyder på kvælning. Men også retsmedicinerne mangler torsoen, før de kan sige noget med sikkerhed.
Det kunne være greb om halsen, men det kunne altså også være lejringsbetinget, for det ligger med hovedet nedad, og det kunne være på grund af hjertesygdom. Og vi havde ikke halsen til at undersøge. Så derfor så blev det stående åbent. Det kunne være en af de tre muligheder. Far Don forlader Læk i hendes lejlighed onsdag den 27. april, 2 dage før hun bliver fundet drivende i havnebassinet. Han kører tilbage til Amager, hvor han mødes med sine venner. En episode, der endnu en gang kæder ham sammen med sorte plastiksække, og dermed drabet. Han går ind i brusen her og køber en rulle sorte plastiksække. Bagefter går han ind på poppen ved siden af, hvor han skal mødes med sine venner. En af dem spørger ham, hvad han skal med de sorte plastiksække. Og han svarer, at han har en hel del ting, han skal skille sig af med. På kriminalteknisk afdeling i København har de travlt med at finde de sidste sække fra rullen købt i brusen. I sagen der havde vi så efterhånden fundet 5 plastiksække, 3 ude fra havnen, 1 fra mandens bagagerum og 1 op fra kvindens lejlighed. Og det vil sige, der manglede jo så stadigvæk nogle sække i den her rulle. Den manglende torso er fortsat politiets største problem. Men en eftermiddag sker der pludselig noget. Børnene i et fritidshjem i udkanten af Amager Fælled er ude at lege i det fri. Det er et strategisk spil, hvor børnene er delt op i 2 hold, hvor det gælder om at erobre det andet holds flag. Og det, der så sker, det er, at der er faktisk nogle piger, som skriger rigtig højt lige pludselig. Og jeg tænker jo, hold da op, nu har de virkelig fundet ud af, hvordan de skal gøre. Men de løber den helt forkerte vej. De løber ned til klubben igen. Og jeg tænkte, det var mystisk, at de sådan ryger væk derfra. Og så er der endnu flere, der ligesom skriger. Og nu kan jeg så høre, at det ikke bare er glædesråb eller for at vække opmærksomhed. Det er virkelig de her frygtige stemme. Børnene finder kroppen, og selvom der mangler arme, ben, hoved, og kroppen er blevet brændt af, er de ikke i tvivl om, hvad det er, de har set. Pædagogerne trøster børnene, men de er også selv rystede, både over drabet, men også at livet er smidt klods op af en børneinstitution. Hvad fanden kan man finde ud af at gøre det der? Altså, hvad er det for en psykopat, der har gjort det? Og den næste tanke, det er, at jeg faktisk bliver vred. For at børn skal opleve den slags. Politiet bliver øjeblikkeligt kaldt ud på fælleden. Fundet af torsoen hjælper ikke retsmedicinerne nærmere årsagen til Læks død, men for politiets teknikere bliver fundet helt afgørende. Vedkommende, der har været ude og anbringe den her torso, har forsøgt at brænde den af. Det kunne man se dels ved, at torsoen var voldsomt brændskadet. Man kunne også se, at den formentlig har været pakket ind i en sort plastiksække. Man fandt også resterne af en flaske, formentlig indeholdende lampeolie eller tændvæske. Vi så jo her, at kroppen var stærkt forbrændt, nærmest forkullet, fortil, navnlig opad til. Og det gjorde det jo svært for os at udtale os med nogen form for sikkerhed. Vi kunne simpelthen ikke påvise nogen helt klar, tydelig dødsårsag, da vi fik kroppen ind. I sin iver efter at få slettet alle spor, brænder faranderen altså torsoen af. Men det får den stik modsatte effekt, for da han sætter ild til kvindekroppen, giver han samtidig politiets teknikere de sidste og afgørende spor. Vi havde bemærket, at der lå et par stofhandsker ude i lejligheden, da vi var ude på undersøgelsen, men på daværende tidspunkt vidste vi jo ikke noget om, at torsoen den var forsøgt brændt af. På handskerne finder politiets teknikere både brændbar væske og sort smeltet plastik. Væsken viser sig at være samme type som fra flasken fundet på fælleden. Og plastikresterne svarer til indholdet i plasten til de sække, der allerede var fundet tidligere i efterforskningen. Handskerne bliver det sidste og fældende indicium i sagen. Politiet har ingen konkrete beviser i sagen mod far Don, men en stribe af stærke indicier er tilstrækkeligt. I retten bliver han dømt for manddrab og usømmelig omgang med lig. Det giver i alt 12 års fængsel. Far Don Rasmi sidder i fængsel i 4 år, så lykkedes det ham at undslippe. Han udblev fra en uledsaget udgang fra fængslet, siden har ingen set ham. Den bestialske morder har altså kun afsonet 4 år for drabet og parteringen af sin ekskone.
I dag er far Don Rasmi efterlyst over hele verden gennem Interpol. Krimizonen er tilbage igen om 14 dage, den 25. april, på gensyn.